Det er ved Mårup Kirke. Vi ser Rubjerg Knud i bagved. Og det er den 17. januar 2016. Her har vi Strandfodgården, hvor der er erhverv og helårsbeboelse. Så kommer vi lidt længere hen. Og det er altså i sydenden af området, vi ser nu. Det er Draget. Den første gade, der går ind. Så har vi den næste, det hedder Gabet. Og vi tager lige en tur ned over Klinten, hvor der lige her vel er 50-60 meter. Og her kan man godt se, hvad det er, der sker. Der er jo en bred strand i dag, og det har selvfølgelig at gøre med, at det er østenvind. Vi går videre. Smukke landskab. Nyfaldet sne. Og som man kan se her, så kommer vi tættere og tættere på Klinten. Det er mindre og mindre afstand fra husene ud til Klinten. Det vil også sige den gangsti, som jeg går på her. Når Klinten skrider, så rykker man bare længere og længere mod øst. Det vil sige, når vi kommer herop til de huse her, så går folk fra en side af ind over private grunde. Og det kan man sige, om det så er lovligt. Så kan vi lige tage et lille stop, hvor der her for nylig er rigtig meget, der er taget af Klinten. Man kan se det nede på stranden, hvor der ligger en jorddyng, eller sanddyng er det reelt, som der er skrevet ned. Og det går sådan hakvis mod nord. Der hvor der er sådan lidt ekstra hak, hvor det er taget lidt ekstra, det er meget ujævnt. Det er der hvor at Klinten består udelukkende af sand fra bunden 50 meter ned til top, hvor de her spidser stikker ud. Der er der et blåler i undergrunden, og det er selvfølgelig med til at holde på Klinten. Så det ville jo have været en fordel, hvis vi havde noget mere, både af blåler og rødler, hvad man nu kan forestille sig. Så har Klinten været noget mere stabil, men dog nedbrydes den. Så har vi en gade, der hedder Løbet. Og så er vi helt nede på 25 meter fra Klinten og ind til det nærmeste privat grund. Og så begynder vi at være tæt på, som man kan se. Og der er så lidt
specielt og modigt initiativ her. Det hus, vi kan se her lige foran, der er kommet et nedrivningspåbud. Og så har den nuværende ejer valgt at sætte et nyt lille hus op. Det er så sat op på den måde, at det er færdige sektioner, der er kommet. Altså præfabrikeret hus i 3 dele, således det kan fjernes, hvis det mod forventning skulle gå sådan, at man ikke kan få lavet en løsning på det her vanvittige problem. Her kan man se, der er vi helt inde på 5 meter. Ups. Et lille styrt. Beklager jeg. Men som sagt, det her hus, det er en sikker godt. Og der kan man også se, hvordan det har kørt, mindre solen blænder. Hvordan det har kørt et hakvis. Så har vi igen en ny gade. Dermed et nyt hus, som der også er dømt nedrivning på. Det ligger også kun 3 meter fra, og 30-40 meter bagved igen, der ligger der et, der er meget nær fremtid også vil være i problemer. Og det vil det, der ligger bagved derovre også på løbet. Så kommer vi over til en gade, der hedder Tangen. Der har vi blandt andet et poolhus, swimmingpoolhus, som der heller ikke har lang tid tilbage. Der er vel 20-25 meter. Og her på Tangen, som jeg lige gik forbi, der er det første, det første hus, det lå her. Og hvis man går længere ud til klinten, hvis vi kan gøre det uden at sker en masse, så kan I se, at kabler og kvartsrør og så videre, det hænger herude over klinten. Så det er sådan de sidste rester. Men også herovre bagved ligger der et hus, som der har relativt kort levetid tilbage. Og når det her område, det hidtil ikke har været så meget i medierne, som for eksempel Nørlev, hvor der for et år, eller var det 2 siden, røg en 5-10 huse, så er det fordi, at heroppe, der kommer der stille og roligt påbud, når huset nærmer sig klinten, og så er det ellers med, at sælger kommer i gang med gravemaskinen og selv fjerner det. Og så efter x antal år, så er der håb om, at der også kommer et stop med hensyn til betaling af ejendomsskatter. Det er nemlig sådan, at flere år efter, at et hus er beordret ned, fjerne, og grund og det hele er væk, så bliver grundejerne stadigvæk opkrævet for ejendomsskatter. Og det er lidt tankevækkende, at man på den måde skal betale ejendomsskatter på jordarealer, der ligger ude i Vesterhavet.
Herovre har vi et godt eksempel på, at det kan gå helt galt, og det kan gå vanvittigt stærkt. Og det er igen det her med, hvad består klinten af fra top til bund. Og i hele det her område, der er vel 200-300 meter ned til den eksisterende kystsikring. Der er det rent sand fra bund til top, og der går det rigtig stærkt. Og så vi kan se herude i horisonten, prøver vi lige at zoome lidt ind. Der har vi det eksisterende kystsikringsprojekt, hvor man ude i vandet har bølgebryderne til at tage det værste. Så har vi de store sprængsten, der ligger som klintfodssikring. Og så bliver der ellers fodret med sand hver sæson inden badesæsonen. Og i det område der er der nede på 1100 løbende meter, der bliver der tilført ca. 30.000 kubikmeter sand om året. Det projekt, vi nu arbejder med, det er stort set det samme. Det er også cirka lidt mindre 1000 løbende meter. Så det vil sige, at der bliver behov for en 25-30.000 kubikmeter sand på årsbasis. Vi gør lige det her færdigt, fordi som vi kan se her, så ligger der et hus her, zoomer ud, og det ligger 5-10 meter fra klinten, så det, hvis ikke det har fået påbud, så kommer det straks. Og vi kan se længere heroppe, og lige at zoome ind på det. Det ligger der. Det er også et swimmingpoolhus, og det ligger måske 20 meter fra. Det er også truet. Og lidt der bagved, der har vi et ældre hus. Det ligger også til et nedrivningspåbud. Og så er vi ellers op ved den gamle sikring. Og der ligger de helt ude til vandet. Og det gør de, fordi der ikke sker nogen form for nedbrydning. Og det har der ikke gjort siden 81-82. Jeg prøver lige at zoome ind på det, der ligger yderst. Det ligger her. Og der kan man se, at det her anlæg, det er 100% effektivt, i og med, at det har virket i blevet 33 år. Og der er som sagt ikke fjernet. Der er ikke været nogen erosion overhovedet. Så det er vores skønne område. Eller det har det været. Og det kan det blive igen. For som vi startede, så startede vi helt ude på Rubjerg Knude, hvor folk de har en rigtig stor oplevelse. Og nede bag ved huset, der har vi resterne af Morup Kirke, som stadigvæk også er et attraktivt område. Og så har vi stien herude langs klinten, som der er et meget, meget attraktivt område at gå i. Altså følge klinten her, fordi vi ligger så højt over vandet, så man kan sige, der er ikke bare havudsigt, der er sådan set en blå væg. Fantastisk smukt. Og kommer man lidt længere nordpå, ja, så kommer vi ned til sikringen, og igen videre, så kommer vi ned til byen. Så det er klart et fantastisk attraktivt naturområde med klint, kirken og Rubjerg Knude Fyr. Alle tre ting plus et hav af sommerhus, det er talt op her, det består vel af en 10-12 huse, der er umiddelbart truet. Det er godt på vej til at sejle af Pommern til. Og det forstår vi ikke noget af, fordi det er jo en gave til samtlige danskere, som der er mulighed for at komme her, lige så vel som vi kan komme i Det Kongelige Teater og se havfruen derovre i København. Så, men ellers, det var det. Hej.